Det bliver da helt fantastisk at sidde derinde. Det gør det. Du glæder dig? Jeg glæder mig meget. Er det med sommerfugle i maven, du sætter dig der på en af de 179 pladser i dag? Ja, det er det. Jeg har været medlem af Dansk Folkepartis Ungdom, siden jeg var 14 år. Så det er jo en drøm for mig, der går i opfyldelse på den måde. Men det er jo også et enormt stort privilegie. For jeg ved da godt, der er mange vælgere, der har stemt på en. Og der skal jeg jo leve op til den tillid, de har vist mig. Ja, så de har sommerfugle i maven, og det er selvfølgelig stort og meget specielt. Men I er jo ikke hvem som helst. I kommer jo begge to med også trods den store aldersforskel en vis erfaring. Ulla Sandbæk, du har siddet i Europaparlamentet i 15 år for junibevægelsen. Hvad betyder den erfaring, du har der for dit arbejde i Folketinget, tror du? Men den betyder, at jeg har masser af erfaring i at gå ind og have ordførerskaber. Og i at få folk til at enes. Altså jeg var formand for en tværpolitisk gruppe, som handlede om kvinders reproduktive sundhedsrettigheder. Det handlede så blandt andet om kvinders ret til at bestemme over deres egen krop. Og der var abort indblandet i det. Og der skulle jeg i mine ordførerskaber, der skulle jeg så have rådet og kommissionen og alle grene af Europaparlamentet til at enes. Så den forhandlingsteknik, som jeg er vant til derfra, den kan jeg jo tage med ind i Folketinget. Og det vil især være vigtigt, når man er i opposition, ikke? Så er man nødt til at gå ind og forhandle alle de steder, hvor man kan. Så det regner jeg i hvert fald med, at jeg kan tage med mig. Ja, og Peter Kofod Poulsen, du har blandt andet meget lang erfaring i Dansk Folkepartis ungdom, hvor du har siddet med i rigtig mange år, trods din unge alder. Hvad kan du bruge derfra? Jeg tror, man lærer rigtig meget om sig selv op igennem ungdomspolitik. Det er den ene ting. Men den anden ting er, at jeg synes, vi skal holde fast i, at det er godt, at vi har et folkestyre, et folketing, der afspejler befolkningen så godt, som det gør. Altså, jeg tror i virkeligheden, det er et af styrkerne ved vores demokrati. Det er, at Ulla sidder her som det ældste medlem, og jeg sidder her som et af de yngste. Og på den måde, så afspejler vi den styrke, som demokratiet har, netop at vi er valgt af folket, fordi vi er lidt forskellige. Mm. Og det er så bare en af de ting, der gør jer forskellige. Der er også mange politiske ting, der gør jer to forskellige. Men nu starter arbejdet så småt, og I skal da ind første gang i dag. Hvad vil I kaste jer over? Jamen, jeg har allerede siddet og arbejdet hele natten, fordi i morgen der kommer der en første behandling af regeringens nye udspil på asylområdet. Det kom i går kl. 12, og der var 95 sider, som jeg skulle sidde og læse igennem hele natten, og så sende en mail til min politiske gruppe, som nu i dag skal godkende, hvad jeg vil lægge frem i Folketinget i morgen. Så arbejdet er allerede i fuld gang. Så det er det første, du har været nødt til at kaste over, ja. Den her straks opbremsning fra Inger Støjbergs... Ja. Hvad med dig? Vi har jo ikke uddelt ordførerskaber endnu. Det gør vi sådan hen over sommeren, så på den måde så har jeg jo haft egentlig lidt god tid til at få valgplakaterne ned og filosofere lidt over tilværelsen. Og så starter vi så her i dag kl. 10 med gruppen. Ja, du sidder også i en noget større gruppe, end Ulla Sandbæk gør. Det er en betydning, tror du? Ja, selvfølgelig. Altså, vi er 37 mennesker, der skal deles om det, der er. Og det er klart, det er jo noget af en øvelse, der skal gå op. Men det tror jeg, vi tager stille og roligt hen over sommeren. Måske.